Og er I klar til at flex som slatte gede dildoer? Jeg skyder Hvis I er ready. Og sige hello pick, hvis I er ikke ready. Hello. What? Der er besøg, ja, lang. Der er ikke nogen sjov. Silas! Vi siger bare til at bruge hjælp, ikke drenge? Ja. Jeg siger også bare til herovre, ja, ikke også, hvis der er hjælp. Nej, du skal ikke rush, du skal ikke rush. Det er Lukas, han er god til os. Det var fandme sjovt, mand. Der er noget, Nej, vel! Han så mig hoppe op på smoken, så skød han mig. Det er sjovt. Du har på. Godt. Kommer en. Ja, han er sjov. Bag boksen. Hvorfor kan jeg ikke gå og se, hvad Silas laver? Yes, jeg kan godt se det. Hvad fanden, hvor er grøn egentlig? Min G. Hvordan har stået på en? Green, come help, please. Så kommer der en op for A-short. Der er Hvordan en har A-short P. Behind you. Det er bare der lige kom. Behind you. Der er ikke særlig mange skud tilbage. Mave derude. 34. Hvordan han kommer nu? Hvis han har taget til skud. Let's go. Jeg synes sgu, du ramte ham 5 gange. Yes. Hvad skadede du? 85. Nå, de når det slet ikke. Du holdt tiden, Silas. Det kræfter godt lavet, det der. Okay, ja, det vidste jeg godt. Det var meningen. Det var det. Flot, Silas. Din dejlige. Andreas, er du der? Hello? Hvorfor bliver jeg altid relam? Jeg tror, vi ved, den her kom. Men 10 runder. What the Han er jeg alene til. Nu er det lige Altså, klar. det er bare de her 2 AVP'er, så ja. Yes. Jeg mødte den ene. Der er spurgt den anden. Olle, der står... Nej, det gør der ikke. Og der er den anden AVP. Okay, måske er det lidt... 3! Okay, måske er det lidt mere. Sker der 3? Jeg kan ikke ramme en skid nogen af dem, ja. Save. Nej, he got this. He got this. Du kan ikke nå diffuse. Fuck det. Skal du kraften med diffuse nu? Ej, jeg har lige håbet på, Nu er det ud. Det kunne være Nå, sygt, det var ellers virkelig nice, Andreas. Ja. Det kunne være sygt, Really at nice, så lige at really blive. nice. De havde 2 snipe. De havde 2 snipe. Just so you know. Jeg var gået bag! Han skød også igennem, Jonas. Ja! Ja. Det gør... Jeg kan godt holde midt, vi har Nej, bånd. det gør fucking Blå. Eller det gjorde Jonas. Han blev syg. Hvorfor står han stadig og holder det, den fucking idiot? Så endelig der, hvor man kan skyde med MP. Og en mere. Kom en til. Olle. Bare. Og Silas, så står der. Ruff har lige reddet dig ved at dræbe Taco. Undskyld, Andreas. Nej, Andreas, please. Jeg tør ikke skyde dig igen, for jeg har lige fået den der advarselsting. Undskyld, Andreas. Drenge, jeg er fanget i midt, jeg kan ikke berøre mig. Jeg vidste ikke, du havde så lidt liv. Du kan ikke blive mit liv. Ja. Det er overløbet den her runde med 6 Ja, det er jo ikke plejer at sige, bomben den ligger over short. Bare. Nede ved midt. What? Olle. What? Åh! Du er jo nogle mætter, mand. Nej. Du også den tekst i det. Nej, fuck dig! Du rammer. Jeg skal nok ikke blive ved med at være der. Ellers jeg giver dig mit job, hvis du får. Kom lige. Where's my A? Svag! I'm dying.
Fuck dig. Yes! Yes! 5 HP clutch, bitches. Men Silas, vel? Sådan. Du bruger alle dine penge både på et våben og pistoler, men du bruger aldrig pistolerne. Jeg bruger mega meget pistol. What? Jeg vil, mand! Okay. Hold on, man. Altså, okay, vi står Hvordan kan fredag. jeg være så fucking god alligevel? Lige så snart I går, så er det mig. Så er jeg. What? Jeg vil! Fuck. Så, Hvordan er Det er Jonas. okay. det lød som hun sagde banana. Du har lige filmet det der med, der lige... Jeg kom og kiggede på mig. Så var det... Shit. Oh shit! Så kan jeg ikke høre dig. Fuck, hvor er du ringe alligevel. Hvad? Hello, min numse. Hvad er Andreas, hvordan gik det? Der er en AB her, der kan skrive ved. Fucking fedt. Hvordan ved han, jeg står der? Jeg tror altså, der er et eller andet galt med ham der ved hans hoved, mand. Hvordan ved han, jeg står der? Du kan det der sted af et normalt sted og pigge, hvis du står på de der kasser der. Ja, men det er bare... Synes du, det var Det er ikke første gang, jeg gør det der i den her kamp. Hvordan er det til? Åh! Ja. Og Silas, han Silas, hvorfor er du blevet så god? Det ved jeg faktisk ikke. Det er 1 kill mere, så får du ace. Hvad gør det? Screen, okay.